Du er Emil? Ja. Hvordan skal du være her hos os? Jeg er ikke helt sikker, det er 5-7 år. Hvor ser du dig selv om? Jamen, så lad os sige 5-7 år. Arbejde her måske. Hvad? Måske. Altså, du har en kæreste? Ja. Hun er flot? Ja. Er hun flot, din kæreste? Ja, hun er meget flot. Ja, altså, du er ikke særlig flot selv. Eller er du? Synes du selv, at du er en flot dreng? Der. 5. Du er virkelig menneske. Johan, jeg er et menneske. Fanden skal du altså være så fucking besværlig. Kan du bare være normal ligesom alle andre? Jeg fortæller en historie. Så hør godt efter.